Also folgt mich auch willkommen zu den her kurzen Video. Ja, i dag vil jeg have tænkt mig at livestream lidt faktisk. Så jeg har et link i beskrivelsen, I gerne må gå ind på. Det er sådan set min normal. Men ja, det er stadig et link i beskrivelsen. Yes. Jeg skal bygge et atom kraftværk, må det så være, fordi der er 4 reaktorer. Så der skal være noget computercraft og noget. Industrial craft og noget build craft og noget red power og ja, der skal være lidt af det hele. Så kom ind og fyr den af sammen med os i chatten og have det sjovt og og så får jeg giraffe med mig på et tidspunkt, når han er færdig med at lave mad. Det kan være, der kommer flere med på det tidspunkt, det ved jeg aldrig. Men i hvert fald, kom ind og se livestream, hvis I har lyst. Jeg tvinger ikke, men det kunne være fedt. Så, vi snakkes, og vi ses, hvis I kommer derind. Hej.